Hej derude. Så har jeg lige fået en masse med ind på stativet i dag, som jeg lige vil præsentere for jer. Vi har fået lækre Sensi-varer hjem, og jeg synes simpelthen bare, det er skønt. Det er fede prints, det er gode farver, det er efterårsstyles, og jeg elsker det. Jeg har forskellige par stykker her. Starter lige herovre. Det hele er fra Sensi. De har nogle super fine detaljer her, blandt andet lynlåsen her. Fed print, og bare lækkert og blødt. Den kommer i tre farver, størrelse 42-44 til 54-56 i den her. Så har vi den her skønhed. Den er simpelthen så lækker blød, altså. Igen, fed detalje ved halsen, en lille smule sporty, blandet med nogle blomster, og så en fuld farve på bagpå. Og så er den faktisk længere, så her, bagpå, end den er foran. Igen, fed detalje, lækre, lækre ting. Den kommer også fra 42-44 og til 54-56. Så er der den, jeg har på her. Den kommer i en bordeaux med nogle lidt lyserøde prikker. Og selvfølgelig en blå her også. Ja, som I kan se her, så har den en lækker B-udskæring. Og så er der bare, du ved, god plads, sidder lækkert. Og så har den elastik i hernede. Så den sidder bare godt, uanset hvordan man nærmest er skruet sammen, synes jeg. Og den går faktisk helt op i størrelse 58. Og det gør den næste herover også. Jeg vil lige tage den grønne her. Den her går også op i en størrelse 58. 42-44 og så til 58. Og så er der jo igen de her lækre detaljer med... Bum, så kan I også se noget med båndet her. Alt hvad I ser på stativet her, det er jo fra Sensi. Det koster fra 179 og til 299, så det er rigtig gode bluser for rimelig gode penge, må man sige. Gå ind på kirby.dk, se om I har lyst til at kigge nærmere på nogle af bluserne. Jeg kommer tilbage med masser af andre spændende ting. Kan I have det rigtig dejligt. Hej.